Hej og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille slup. Ja. Husk at subscribe. Yes. Jeg håber, I nyder den, selvom den lige er startet. Det kan jeg jo ikke vide en gang. Det her var. Når jeg filmer den her video, især lige nu. Der er jeg på ferie. Der har jeg haft rigtig mange videoer klar. Det ved jeg jo nok godt. Hvis I, det har jeg nok også lagt mærke til. Men det er ikke det vigtige lige nu. Oh shit. Jeg kiggede på bare kiggede i luften. Hvad laver jeg? Så er der også nogen, der har spurgt, om jeg skulle spille Ark. Jeg kender sgu ikke lige helt Ark. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Og jeg har aldrig spillet det. Og jeg har ikke hørt om det før. Så du må gerne skrive tilbage, hvis du ser den her video. Hvad er Ark, og koster det penge? For jeg spiller ikke. Spil, der koster penge. Minecraft koster penge. Det spiller jeg heller ikke. Jeg spiller ikke spil, der koster penge. Så ja, koster det penge, eller så spiller jeg det ikke. Og hvad handler det om? Handler det om en figur, der er i gang med at finde sin mor? Handler det om drager ord til verden? Handler det om en, der arbejder i politiet, så skal fange nogle røvere? Hvad handler det om? Det er dig, der styrer det, hvad du vil skrive. Og så skal jeg nok undersøge det, hvis du skriver det. Så skal jeg nok lige undersøge, hvad det egentlig er med Ark. Ja, det er nemlig tricket, som når man nogle gange, der er jeg virkelig elendig til det. Bare vi får over 10 dage, så er jeg stolt af mig selv. Jeg får bare ikke 10. Jeg kan nok godt, men... nu får jeg 5. Det har jeg så. Jeg får, hvis jeg får 6, så er det sygt. 8? Nå, det... Ja, hvad? Yes, jeg skulle lige noget. Ja, det er fint. Fordi vi skulle på ferie, og så skulle vi lige bum bum, så er der også nogen, og så kom de lige ind. Og så vil de jo ikke forstyrre, og så sker jeg ikke gøre med at lave video. Og det er vores mor. Og så... Det her, det er nogen af de mest bugspil i hele verden. Tror jeg. Det er nok en af de mest bugspil der. I hele verden. Dem der er flest words i verden historie. Det her, det er nok det at slup. Og hvis du gerne vil have meget mere slup i fremtiden, så bare like den her video. Og skriv en god kommentar. Du skal spille mere Sloop eller andre spil. Du skal spille mere Fortnite. Du skal spille mere Sonic Speed Simulator. Du skal spille mere Clicker Simulator. Det ved I godt, jeg ikke engang laver selv meget Clicker Simulator, for jeg lavede, det var det, jeg lavede allermest til at starte med. Men jeg føler ikke, at man kan sådan noget rigtig mere i. Jeg føler ikke, der er mere content, man kan lave i det for YouTube. Altså, man kan bare åbne nogle æg, og så håber, det er det eneste, man kan, føler jeg. Det er det eneste. Og så kan man lige trade, men de der, man, der er ikke nogen, der gider, og man får ikke noget af trade. Og så er det scammer de også. De fleste scammer folk derinde, og... Det er altså derfor, jeg ikke laver så meget klikker-simulator. Så ja,
Og mikrofonen har hele tiden været mega langt op i mit face. Det må jeg undskylde. Jeg tror, at højden den har været lidt meget for høj. Nu så har jeg lige taget den lidt længere væk. Nu håber jeg, det er bedre. Som normalt. Det håber jeg. Og når jeg filmer den her video, så har jeg altså 132 subscribers. Og når jeg ser den her video, så er jeg måske over eller mindre. Det ved man ikke. Men når jeg kommer hjem fra ferie, så kan det jo godt være, at jeg har mindre eller over. Eller det samme. Højst sandsynligt, så er det måske en lidt over. Fordi vi har fået 3 subs som dagen i gennemsnit, når vi er derhenne i 7 dage, så får jeg 21 subs, imens jeg er derhenne. Måske. Men derhen der er jeg jo mindre aktiv, så jeg får måske også lidt mindre subs derhenne, imens jeg er derhenne. Så, ja. Nice. Bare 10, så er jeg god. Okay. 10. Sindssygt. 13. Nej. Åh, 13. Det var vanvittigt godt, det der. Sindssygt. Nice grip. Okay. Bare 10, så er jeg god. Det handler om at se sig selv som en rigtig god spiller. Altså, en god, når man er god til sloop. Man skal se sig selv som en god sloop-spiller. Ellers så er man ikke en god spiller. Sloop-spiller. Og hvis man bare ikke er en god sloop-spiller, så... Så er det bare spilling. Grind derudad. Der spiller sgu slå hver dag. Men ikke i skolen. For gamle AA I egentlig... Jeg ser mine videoer. For gamle AA I. Der er måske nogen, der er 10. Der er nogen, der er 15. Men ikke 20 og 30. Det tror jeg simpelthen ikke på. Fordi jeg er jo nok mest en børnekanal. Jeg er mest en børnekanal. Det tror jeg, vi kan være enige om. Så husk at subscribe. Husk, det er kun 18% af jer, der får selv min video, der faktisk har subscribet. Så hvis du er en af de 82%, som ikke har subscribet, så må du meget gerne subscribe. Og husk at trykke på subscribe-knappen. Og vi ses i næste video. Hej!